Hej alle sammen, og tak fordi du kom. Der var et nicheprojekt, jeg hedder altså Andreas Sløj Vildmand, og jeg er PhD-student, og sidder med på det, der hedder Games, som er et simulationscenter i Region Øst. Jeg skal fortælle lidt om mit første studie, mit PhD, som har titlen Computerized Feedback During Colonoscopy Training Leads to Improved Performance. Ja, men hvorfor simuleret koloskopi? Jamen, helt basalt, øget patientsikkerhed, det giver sig selv. Hvad kan problemerne ved koloskopi og simulation være? Jamen, det kan blandt andet være, at de her simulatorer de kan være ganske dyre. Det gælder specielt typisk reality-simulatorerne. De kan også være meget tidskrævende. Forstået på den måde, at det for underviserne, som typisk er speciallæger, kan være dyrt og tidskrævende og logistisk udfordringer at få dem til at rent faktisk stå og undervise en til en, der skal øve i koloskopi. Hvis man kigger på de enkelte simulatorer sådan helt generelt, så er det sådan, at virtual reality simulatorerne generelt er urealistiske. De har masser af positive andre ting, såsom diagnostiske muligheder, mange cases og feedback især. Hvis man så derimod kigger på fantomdukkerne, så er de lidt mere realistiske og måske mere teknisk orienteret forstået på den måde, man blandt andet kan træne loop-håndtering. Så der er så fordele og ulemper. Men hvad vi i hvert fald nok kan blive enige om her i lokalet, det er, at ingen feedback i hvert fald er dårlig læring. Vi mener så, at vi har en løsning på det her. Når jeg ikke er den første, der har stået og snakket om det her, jeg kalder colonoscopy progression score, det er der nogen, der har gjort tidligere, men det er altså det, vi bruger. Og det er en score, eller en algoritme, som er en bevægelsesanalyse af koloskopet, dets progression fra anus til cervix. Og det er altså så en computer, så det betyder jo, at den er objektiv og automatiseret. Ja, så det er tilfældet også mulighed for både implementering i et simulationsmiljø, men også i et klinisk miljø. Og med hensyn til mit studie, så selve setupet sådan her ud, når vi brugte en Olympus-søjle, og det gjorde vi blandt andet, fordi de har UGD-enheden som det eneste firma, og det er derfra, vi får vores data til at lave den her bevægelsesanalyse. Dernæst så kan I så se selve fantomdukken, som vi valgte at bruge, som jo indeni består af en gummitarm, som har nogle standardiserede cases, man kan lave. Den er så fixeret med nogle velcro, eller stikker og noget velcro, der gør, at man kan for eksempel lave en alfa-loop eller lignende. Sådan her kunne det for eksempel se ud, vores bevægelsesanalyse. Og specielt heroppe, hvor der står Data Cloud, får I et godt indtryk af, hvad det er, vi i virkeligheden har kigget på. Fordi vi fulgte faktisk koloskopets spids igennem den her fantomdukke. Og der tog vi ligesom et billede af spidsen 5 gange i sekundet, og det man så ser der, det er i virkeligheden samtlige de steder, hvor spidsen så har været. Og baseret på det her, har man så puttet den her algoritme henover, som så har produceret en score for, hvor godt du fører skåret fra anus til cervix. Hvad var så vores formål med selve studiet? Jamen det var at undersøge, om den her score var i stand til at motivere og altså se effekten af, at man får den her som feedback, når man træner. Og der har vi blandt andet kigget på deres outcome, men også på den tid, de brugte på at træne, men også deres træningsmønster. Og det er det så selve studiedesignet. Og vi inkluderede altså 44 læger, der alle var totalt uøvede i koloskopi. De havde ikke nogen klinisk eller simuleret erfaring i koloskopi. Og de gennemgik sig alle sammen. Vi undertegnede et 30-minutters introduktionsprogram til koloskopet og søjlen og simulatoren, således at de var klædt på til at overhovedet kunne deltage i selve forsøget. Herefter så randomiserede vi til to grupper, en feedback-gruppe og en kontrolgruppe, og de to grupper havde så begge to mulighed for 2 timers træning, det vil sige maks 2 timers træning, men de kunne godt stoppe før, hvis de ønskede det eller ikke havde lyst til til det mere. Feedback-gruppen, de fik en intervention, altså et feedback i form af den her COP-score, den her colonoscopy progression score, efter hver gang de var nødt til
søgen. Derudover så havde de også, kan sige, en referenceskala. Vi havde haft nogle eksperter inden, der også havde gennemført det her, og de fik så deres score til sammenligning, så de kunne sammenligne deres egen score med ekspertens score. Kontrolgruppen fik en, de fik bare muligheden for at træne ligesom feedbackgruppen på de her to forskellige cases, en let og en svær. Hvad der var for fælles for dem alle, hvad enten de stoppede før de to timer eller efter de to timer, det var, at de så skulle på en tredje, ikke kendt case, forsøge at nå til circle, og så sammenligner vi så deres score derefter. For lige at kigge på deltagernes demografi, vil jeg gerne lige få opmærksomhed på deres køn, for det viser faktisk at have en betydning i det her. Der var en signifikant forskel mellem de to grupper, altså der var betydeligt flere kvinder i vores feedback-gruppe end i vores kontrolgruppe, hvilket skulle vise sig at have en betydning. Jeg har prøvet at vise det med den her graf, hvor x-aksen har den tid, de brugte på at træne, mens de på y-aksen der har i deres score. Og det man kan se, det er, at kvinderne de brugte længere tid, og de klarer sig ikke så godt. Det her det er altså helt uøvet, så det siger ikke om noget om nogen andre end totalt uøvet. Ja, du skal ikke starte at snakke om bilen, vel? Nå. Den her graf viser resultaterne baseret på den gruppe, de var i, men også kønsfordelt. Og man kan godt få det indtryk af, at den feedback-gruppe klarer sig lidt bedre, men også at mændene, uanset gruppe, klarer sig bedre. Og igen, bare for at vise det samme med den tid, de brugte, feedback-gruppen trænede i længere tid i forhold til kontrolgruppen. Med hensyn til deres træningsmønster, at kigge på, hvor mange gange de var nået til circum undervejs i deres op til 2 timers træningsperiode, og der kunne vi se, at vores feedbackgruppe de nåede til circum betydeligt flere gange. Det har jeg altså prøvet, eller selve mønstret har prøvet at generalisere ud i dem her, fordi det vi kunne se, det var, at i kontrolgruppen, når man startede ud, så var det jo lidt tilfældigt, om man startede på den svære eller den lette case. Men det, der var tilfældigt for dem i kontrolgruppen, det var, når de gennemgik den lette case, så prøvede de den stort set kun én gang. Det var sådan en motorvejscase, skal vi kalde den, hvor du relativt nemt nåede til circum. Og det vil sige, at når de nåede til circum, så synes de, at de havde nået det mål, der var ved den case, hvor man i feedbackgruppen jo fik et tal, som så fortalte en, at der var altså noget vej til ekspertniveau, selvom det bare var en motorvejscase. Så de fortsatte med at træne på den her lette case i de tilfælde, før de gik over til den svære, så vi kunne altså vise, at vi kunne ændre deres træningsmønster ved det her helt taget. Eftersom at der var en kønsforskel, og også på deres outcome, hvor vi lavede regressionsanalyse, og det her er bare for at illustrere, eller for at komme med et konkret tal på, at feedbackgruppen altså klarer sig bedre end kontrolgruppen, når vi altså også efter vi har justeret køn. Det gælder også med hensyn til tiden, og det gælder også med hensyn til måden de trænede på. Det var det vi søgte i hvert fald at håbe på. Ja, så vores konklusion er altså, at COPS motiverer til bedre performance, men også til en øget træningstid samt et optimeret træningsmønster. Hvis hvad? Ja. Ja. Altså man kunne snit udlede det her jo, at eftersom at feedback kunne blive trænet med, kunne vi så ikke bare sætte sådan en cutoff for hvor lang tid man skal træne, så bliver alle spillere gode nok. Men vi havde så heldigvis nogle statistikere, der kunne hjælpe os med at fortælle os, at det var ikke sådan, at tid i sig selv var en afgørende faktor for, at man scorede bedre. Man skulle altså have feedbacken for både at blive klar over, at man behøver altså at træne nogle flere gange på det lette, men også mønster, hvor man går til for at klare sig bedre.